I dag skal mig og Victor lave en kage i Animal Company. Sig hej, Victor. Hej! Let's get straight to it, y'all. Og så skal vi have pastaerne i. Nej, please! Nej! Backflip! Og så rører vi lidt rundt. Og Victor, der er mad. Mad! Okay, kom. Spis det. Jeg skal lige høre, hvad du synes om det. Sekunder-reglen. Spis det. Like. Hvad var det? Pasta med spaghetti. Her, spis resten. Det smager godt. Er det grøntsager? Ja. Æd det. Please, jeg vil ikke også miste den anden arm, okay? Okay, så spis den sidste. Spis den sidste. Okay. Oh my god! Okay, så vent lidt. Det var ikke så god mad, det der. Okay. Hvad rater du det fra 1 til 10? 1 ud af 10, vi har grøntsager.